tidligere på RAC. Don't smell the bitch! I'll save you! Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Hulbrødrene og Footies nye musikvideo, Drengerøv. Kunne I ikke lige alle tre tage og bukke jer fra The Lord, var? Ja, tak. Med Drengerøv er det lige ved at være så nem at hundses med. Bevis nu lige over for mig i nogle rigtige Drengerøv. Hvad siger du, Johan? I skolegården var jeg hele mit S. I dit S med hvad? At dræbe små børn og lade blodet ligge som minde? Æde piger råt mellem? Den ender jeg kan se. Der er jo børn, der ser med for helvede. Eller er det for at lægge sminke? I får åbenbart også de små drenge til at komme på jer. Og I danser bare rundt, som om det er det fedeste i verden. Jeg tror, vi er hen i noget, der hedder kom afsted til galeanstalten, og ikke noget, der hedder drengerøv. Hvad med dig, Guld Dennis? Jeg kan se, at du gerne vil være noget inden for basketball. Det er også rigtig drengerøv. Men med den kondi, Dennis sikkert har, kunne jeg forestille mig, at hans basketballkarriere om kun ganske få år ender cirka sådan her. Forresten, Dennis, jeg er sikker på, at du har brugt mere end tiden forventet på den her video, fordi du sikkert bare sat sådan her ved dit kontor. Mandenumser. Det eneste, jeg får ved det bamle syn der, det er et kæmpe epilepsianfald. Til jer, der måske ikke lige ved, hvad epilepsi er, så er det noget i stil med det her. Hvad med dig, Fute? Jeg kan se, at du synes, det er totalt drengerøv at få to stykker brød fra McDonald's smækket i hovedet, som giver absolut ingen mening for mig. Dog minder det mig om den her scene. What are you? An idiot sandwich. Så I prøver at fremstille Fute som en idiot, uden at vi skal sige noget? Fedt! Ej, Fute, du er sgu da herlig. Din dansemoves er næsten lige så gode som Alberts. Jeg er også sikker på, at du nok skal vinde over os vlogger. Fordi du kan finde ud af at flyve en drone og color grade billedet lidt. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så kan I vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag.